lave en rambuk. Og vi skal stå med nogle kasser og så videre. Nå, lille sød lille kasse. Hvad gør den? Den åbner for et eller andet derovre. Og den her, den åbner for den der. Kan vi lægge en portal der? Og så lægge en portal andet sted. Let me see. Oh, der er en knap derovre. Den tænder for åbenbart de tre ting der, eller hvad? Åbenbart. Vi kan ikke lægge en portal her, kan vi det? Nej, okay. Så optager vi lige. Og bliver her lidt endnu. Og vi lægger en portal her. Og så går vi ind. Nej, det gør vi ikke. Fordi så er det, vi trykker bare F. Sådan der. Er der noget herinde? Nej. Good. Nå, så kan vi gå tilbage igen. Nice. Så er det, at vi skal optage. Vi bliver her lidt endnu. Så stopper vi. Nå ja, dumme mig, det behøver man jo ikke at gøre det der. No! Goddammit. Er den åben derovre? Nej. Vent. Optag. Okay. Så siger vi... Optag. Hvordan fint kommer vi ind til dig? Kom ind, når man prøver at komme herop. Hvis vi står her. Yes. Og trykker R. Og trykker ned. Og så går vi sådan her, så hopper. Og så går F. Godt, så prøver vi lige. Nej! Ah, den lavede de der to ting der. Ja. Nu forstår jeg det. Så lægger vi den der, og lægger vi den her. No. Bliv. Nej, stop. Bliv der. Tak. Okay, den er tændt i hvert fald. Og den er også tændt. Så hvis vi tænder for den her. Lad os se, hvad den fører til. Godt, så. Kan vi komme herind nu? No. Goddammit. No. Nu bruger jeg i hvert fald ikke knappen. Nice nok. Men hvordan fint kommer vi over til dig, du? Den der tændte for den ene del af den. Hvordan tænder man de to andre? Nå, okay, den ene, den er helt derover. Og hvad er det? Wow, okay. Okay, jeg ved godt, hvad vi skal. Men damn. Okay, giv mig lige 2 sekunder. Okay, godt, så bliver vi her. Kryber os sammen. Yes, vi er ovenover. Og så går vi op. Og hopper. Og så siger vi lige...
Stop. Sådan der. Det virkede! Oh my god, I'm genius. I'm mega genius. Okay. Jeg ved, hvad vi skal. Så gør vi sådan her. Boom. Og så er det, vi optager. Inden vi gør det, så går vi ud. Lægger en portal der. Går ind. Og bliver her. Lidt endnu. Det skulle måske ikke have gjort. Nå, whatever. Så stopper vi den. Og så kører vi. Eller min egen portal der. Det var ikke meningen, at jeg skulle lægge en portal der. Men det er lige meget. Fordi nu har vi kommet herover. Og så kan vi lægge en portal der. Ja. Halløj. Lille du. Okay. Hvordan fint får vi dig ned nu? Nå, det behøver jeg jo ikke. Så kan jeg bare gå tilbage nu. Nå, det skal jeg passe på med. Men hvad laver jeg? Jeg kan jo bare gøre sådan her. Nå, hvad skete der? Så gør vi sådan der. Sådan er du. Wow, det lagger sindssygt meget lige nu. Hvad sker der? Okay, jeg stopper lige optagelsen, fordi det lagger sindssygt meget lige nu. Giv mig lige 2 sekunder. Så er vi tilbage igen. Forhåbentlig så lagger det ikke så meget nu. Overfra. Nå ja, nu har vi de 2 portaler der. Så det vi skal gøre, det er at tage en portal og lægge den der. Og tage den runde port, eller tage den runde ting der. Kan jeg tage den? Ja, jeg kan. Sådan der er du. Og så gør det samme. Kan jeg nå den? Nej, det kan jeg ikke. Okay. LOL. Jeg sætter bare grafikken ned, så sker det der. LOL. Nå. Okay, jeg håber ikke. Vi ser recorder nu. Okay. Det var en rigtig dårlig idé, det her. Jeg sidder fast nu, tror jeg. Hvis jeg sætter den der, så åbner den bare derovre. Yeah. Så er det godt, jeg har gemt. Så. Så. Men hvis jeg recorder, så forsvinder portalerne. Hvordan fint jeg kommer der, jeg får det. Lad mig lige se. Hvis jeg tager det der, så forsvinder den der, men det er også fint nok. Så, jeg har det. Hvis vi tager og lægger den der. Og så tager vi lige tilbage igen. Og tager dig ned. Ja, måske virker det. Jeg ved det ikke. Come on. Sådan der. Sådan der, du. Så bliver den der i hvert fald tændt. Og den her skal jeg sikkert have derovre. Hvordan gør jeg det, uden at jeg... ligesom kan... Lidt lettere problematisk, det her. Den stoppede. Nice.
Men hvad så? Nå! Det var lige meget. Nej, snak. Jeg tror, vi skulle åbne alle tre. Det er... Nå, det var da let nok. Jeg tror, det ville være sværere. Portaler, cubes og død. Ja. Der er en ting der, men hvordan jeg flyver, kan ikke flyve. Hvis så skal du så gå derned. Wow. Okay, den er rimelig kompliceret det her. Kan vi ikke skyde? What? Nå, no, var det ikke? Nå, no, det er fordi jeg skal gøre sådan her. Nej. Åh, oh, der er tid på. Holy shit. Okay, vi skal åbne for den der, sætter vi stod til. Så det vi skal gøre, det er at være virkelig hurtig. Forsvandt den egentlig? Ja, det gjorde den. Selvfølgelig. Så vi skal være lidt vakse. Så det skal vi gøre rigtig hurtigt. Så det vi gør, det er at lægge os sådan her. Her. Sådan der. Så gør vi det hele forfra igen. Men bagefter så gør vi sådan her. Og så gør vi lige sådan her. Nå, nej. Goddammit. Okay. En lille bitte fejltagelse. Optag igen. Bum. Skynder vi os lige derovre, og så der. Så ligger vi, nej ikke der, ligger den der. Sådan der, og så venter vi lige lidt. Sådan der. Og så gør vi det samme igen. Oh. Yes, den gjorde det. Nå lige meget. Nej! Nu! No! Goddammit. Prøv igen. Okay. Nej, jeg skal bare lige huske at gøre det hurtigt derovre. Måske. Nå! God damn it, forget bottle. God freaking damn it. God freaking damn it, forkert portal. Okay, husk det orange. Orange, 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 orange. Kom nu. Yes! I did it! I freaking did it! Okay, jeg gemmer lige, fordi jeg ved, at det kommer til at blive virkelig besværligt. Åh, oh, hvad sker der? Skip. Nå, jeg skip der. Yes. Done. Yes, yes, yes. Okay. Nej, det kan vi ikke. Nå.
Nå, jeg skal lægge en portal måske. Okay, jeg har en orange dernede, så jeg skal have en blå bagefter. Boom. But I don't know. Hvad skal vi gå? Okay. Må lige se, hvad fint lige snakker om. Nå, jeg skal lægge en blå portal. Nej, vent lige, hvad I siger. Ja, vi skal have en blå portal der i hvert fald. Men. Kan vi lægge en portal der? Nej, ikke på grund af det der i hvert fald. Så. Jeg skal bare gå ned igen. Okay, hvis jeg hopper, så hopper den derop. Men det skal jeg ikke gøre. Det jeg skal gøre, det er, at jeg skal falde i den samme sted. Yes, yes, og så. Wow, that reaction. Oh, I know. Okay. Okay. Vi skal lige være præcis her. Geronimo. Okay, jeg er klar, jeg er klar, jeg er klar. Yes! Nå ja, så bliver jeg her. Boom. Tak for det, du. Yes, sømand. Wow, jeg er god. Jeg er faktisk rimelig god til det her. Det må jeg indrømme. Godt, den har klaret af mig. Nå, så det næste, det er 7.